Processen starter jo her med, at der kommer rør ind, som bliver bearbejdet her. Og så kommer de efter bearbejdningen igennem vaskemaskinen her. Nogle af rørstykkerne kommer herover og bliver presset, og det foregår med meget olie, som skal vaskes af. Her har vi olieskæmmeren, som egentlig sørger for at skæmme olien af. Det løber ned i nogle dunke her. Og så er det ren vand, vaskevand, kommer tilbage her. Her har vi nogle CNC-maskiner, der egentlig bearbejder emner til spindlen, så man kan dreje, altså åbne og lukke kuglen. På enden af hver CNC-maskine har vi et vaskeanlæg også. Vi har 3 små vaskeanlæg, og så har vi 3 lidt større vaskeanlæg også. Hvorfor er det vigtigt at vaske dem her? Det er fordi, at vi skal over og svejse på det bagefter, og så skal det være rent. Ellers skal vi ikke svejse på det. Her har vi 3 lidt større vaskemaskiner her, kan man sige. Det er en lidt anden type vaskemaskine, fordi udover at vaske, så skal de faktisk også skylle spåner ud af emnerne. Det er sådan nogle her, der er hule, og der må ikke sætte spåner i. Ja, og alle emnerne her, de bliver egentlig samlet på nogle montagelinjer herover, og der har vi nogle store vaskeanlæg stående. Emnerne, de skal have en overfladebehandling bagefter, og derfor skal de være rene, når de er monteret op. Det her det er et endeligt produkt, det er til fjernvarme, hvor man svejser fjernvarmerør på her, og så er der en forskruning her, så man kan samle det med en anden installation. Det er derfor, det er vigtigt også, at de er rigtig rene, ikke? Fordi ellers kan malingen ikke binde på. Det er vigtigt, at vi har en totalleverandør, der både kan levere maskiner, kemi, og så egentlig også vedligeholde dem. Så vi er sikre på, at de bare fungerer hele tiden. Og det synes vi, det kører rigtig fint. Der er service på maskinerne hver 14 dage. Skifter kemi på dem, vand og kemi og rengør dem. Og hvis der er noget, der ikke fungerer helt, så en dyse eller noget, så skifter jeg det. Ja, så der er total sikkerhed på, at det fungerer.